kampgejst er der brug for efter det ene rædselsår efter det andet for de konservative. Problemerne begyndte for alvor her med tamilsagen. Der er ikke fejret noget ind under gulvtæppet. Men det var der. Ja, tak for tilstedeværelsen. Slytter gik af, og det blev starten på den konservative nedsmeltning. Vi har jo haft en borgerkrig nærmest, i hvert fald den senere tid. Vælgerflugten var begyndt allerede før Slytters afgang, og op gennem 90'erne gik det kun nedad. Der er jo ikke nogen, der har ønsket denne situation. Jeg føler ikke selv, at jeg fik chancen på grund af en evig uro for at rejse partiet. Den ret ukendte Bent Bentsen blev sat i spidsen for partiet for at skabe ro og fremgang. Og i en periode så det ud til at lykkes. Vi har brudt kurven for første gang siden 1984. Men fra 2007 faldt vælgertilslutningen brat, og året efter blev det Lene Espersens opgave at redde partiet som ny politisk leder. Men nedgangen fortsatte, og ved valget i 2011 fik de konservative kun 4,9% af stemmerne. Det Konservative Folkeparti befinder sig i en meget alvorlig krise. Den blev Lars Barfod så sat til at løse, men kurven fortsatte nedad. Og i 2014 trak Lars Barfod sig for at give plads til Søren Pape Poulsen. Det gode ved den størrelse, vi har i dag, det er jo i det mindste, vi har ikke tid til at være uenige. Der er rigeligt at gøre, at vi vil godt være større. Det er ikke det. Og det vil de konservative nu forsøge at blive med en vision frem mod år 2034. Blandt andet skal skatten ned til 33%.